Giver vi lige et stykke kage her. Det ser godt ud. Ja. Tak, skatter. Tak. Og så stod jeg der, og så gik jeg hen imod dig. Og så spurgte jeg efter, hedder du Allan? Og så sagde du, ja. Ja. Hedder du Jenny? Og så sagde du, det er godt nok akavet lige her. Så tog du i min hånd. Ja, det er nok godt. Er du sindssyg, mand. Jeg var lige ved at springe i luften. Og det var slet ikke meningen egentlig, at jeg ville have en mand igen, fordi jeg skulle aldrig have en mand igen. Ja. Men vi mødtes jo på Tinder. Ja, det gjorde vi. Ja. Det var det, der startede det hele. Mm. Det var jo som et andet, så det skulle vi også have med på. Altså, det har været nemt at give sig hen til dig, men der har været nogle ting, fordi at altså der er noget med tillid, for eksempel, som man erfarer hen ad vejen, at der er en tillid, at man kan stole på ham tindermanden der. Ja, det har været noget af en udfordring for mig. Ja. Jeg sagde, at jeg kan godt mærke på dig, at det du leder efter, det er en livsledsager. Det skal jeg overhovedet have. Nej, det skulle du ikke have. Nej. Nej, jeg skal bare have en, der var med i biograf. Og så tog du, så kan jeg huske, så drejede du mig om og sagde, ved du hvad, der er ingen af os, der er unge, skal vi give det en skud? Ja, simpelthen. Vi er nok i en alder, hvor vi ved, hvor hvor de store kampe, de er taget i vores tidligere ægteskab. Ja, man lærer at blive tolerant og acceptere ting. Nogle gange så sidder vi jo derude uden at sige en dyt, ja. Og sidder bare og makker med hver vores. Rigtigt, ja. Andre gange så hører vi tårnhøj ACDC eller hugorm eller en eller anden ting. Og jeg heller aldrig nogensinde i mit liv kunne tro, at det her det kunne blive en mulighed. Men det er jo fantastisk at være sammen på den måde. Ja. Det er det altså godt nok. Man kan jo få dage og døgn til at gå med det. Det man bare går og hygger og snakker og laver det, man virkelig har lyst til, og man kan fordybe sig. Det synes jeg er godt. Og spare med hinanden, det er også rigtig godt. Jeg synes, vi er gode til at så komme med kritik til hinanden egentlig. Ja. Vi har store drømme om det her, ikke også? Jeg håber det. Nu er vi så gamle, så jeg håber jo, at når vi engang går på pension, helt pension, at man sådan kan leve det her liv med. Med vores keramik og vores maleri, og komme ud og vise det lidt mere frem, man får lidt mere tid til den slags, så kommer jeg på udstillinger og vise ting frem, og gøre ting sammen, gøre de ting sammen. Det er virkelig en drøm. Det er jo så fint, hende der. Det er jo et meget romantisk par.